synes, det lugter lidt af gris. De får pager. De får kanelsnegle. Er det pizzasnegle, de får? Det er også sådan for bageren. Nej, den kan de godt lide. Så er der en, der lige går godt tilfreds med en der. De tager altså pageren. Men nå, hun vil ikke få en lille. Det er det stændigt, hvor det er. Hold da op, hvor er mange. Er der pølsehåren? Han er gammel. Det går lige. Det var det første, de skulle have. Jamen, så må vi lige bytte plads. Prøv at se, den der, den står rigtig og svinger med halen. Den er glad. Hæ?